Rest in peace, Stoffer. Rest in peace. Du kan man nærmest ikke se dig længere. Du er død. Det er helt sikkert. Det er bedste kampen, det her. Jeg havde rendt rundt i 30 dage, uden mad og drikke og uden noget sted at bo. Pludselig ser en chopper flyve lige direkte imod mig. Jeg vinker op til den, og den ser mig heldigvis. Jeg havde ellers planlagt at skulle til at kaste en smoke, så den kunne se mig, men den så mig, og de lander. Den ene af dem hedder Tiggeron, og jeg husker ikke navnet på den anden, for han er død nu. Men de her to drenge her, de tog mig til sig, og de forkælede mig med en armored SUV, og de gav mig faktisk også en chopper. Jeg måtte faktisk flytte ind hos Tiggeron, som boede i en kirke i Novi Sabor. Det var nu mit hjem. Vi var blevet beskudt rimelig mange gange, og mens vi boede der, havde vi taget rimelig mange som gissel. Tror du på Gud? Kan du så ikke se problemet med at tro på Gud, når han har gjort alt det her mod os? Han straffer os jo med at sætte zombier på jorden. Hvorfor fanden skulle vi så kunne lide Gud? Jeg har ikke noget svar på. Så derfor har vi valgt os at bosætte os i en kirke. Hvorfor tror du, at vi vinker dig ind til basen? Jeg ved ikke. Det er provokerende. Hvorfor er du provokerende? Jeg ved heller ikke. Jeg keder mig. Jeg fortalte dig, hvorfor du var provokerende i bilen. Ja, ja. Hvor har du fundet bil henne? Den fandt jeg, da jeg flyttede. Fandt den? Sikker på, at du ikke har stjålet den? Ja. Nej, fandt den. Er det dig, der har skadet den? Den nej, har det ikke, den har det ikke alt for godt. Stil op ved siden af ham, drenge. Og peg ham lige ind i ansigtet med askundens. Og Sombros henretter i dag en meget, meget provokerende person. For at tiltrække zombier og gøre livet meget, meget sværere for os. Vi tror ikke på Gud, men vi tror på Sombros, og vi tror på, at ikke at stikke af, det hjælper. Godnat, dog. Der døde du i en kirke. Ah, hvordan føles det? Når porten åbner, stiger du ud af bilen. Når du har kørt bilen ind uden våben, hvis du ser ud med våben, så dør du. Er det forstået? Skynd dig ind. Hvad er dit navn? Invol. Hvordan har du formået at overleve i snart 3 år af zombieapokalypsen? Meget hårdt, og så mange andre spillere, som har prøvet at tage mig ned med mange forskellige måder. Det har været en hård krig. Har du ingen venner? Nej, de døde for 2 år siden. Så de sidste 2 år har du været helt alene? Exactly, og det har været en hård krig. Hvor har du fået den røde bil fra? Den fandt jeg, da der var en, der døde. Aha, det er der begynder at blive interessant jo. Hvorfor døde han? Præcis. Det ved jeg ikke, men i hvert fald der lå det lige ved siden af ham, og han havde kun standard loot. Så ja. Altså normalt så finder man ikke bare et lig med en bil. Ligesom som om der er nogen, der skal dræbe ham, før han er død jo, ikke? Altså. Giver det mening? Jeg har ikke dræbt nogen. Nej, det giver ikke mening. Jeg har ikke dræbt nogen. Er du sikker? Min menneske ligger på 2.500. 100 p. Og vi får en masse biler. Jeg ved med at komme og aflevere sådan. Det er ikke nemt at overleve sådan en apokalypse her. Har du fundet ud af det? Der er mennesker derude, der, der er nære i og grådige i og vil have alt, hvad de kan få fat på. Der er
Det er rigtigt. Der er folk derude, som, som tager chancer og parkerer bilen ind i en kirkegård foran en kirke. For at vide, at han skal stilles ud foran bilen uden våben. Bagefter sættes der op bag et alter, hvor der er to personer, der står og kigger på ham og peger med guns. Det er modigt. Ja. Hvorfor gør du det? Fordi at min base blev totalt smadret. Hvor har du base henne? En base, den lå nede ved Rifty, men jeg tror, der er nogen, der har overtaget den. Rifty, eller hvad? Ja, Rifty. Hvor stor var den? Ikke så stor. Nok til at kunne overleve i 2 dage. Giv mig en god grund til ikke at skyde dig i ansigtet. Fordi jeg er survivor og zombie. Okay. Har du noget loot på dig lige nu, som vi måske vil være interesseret i? Jeg har mit sidste mad fra basen. Så har jeg en cola. Så har jeg nogle painkillers. En blot bag. Jeg kunne godt drikke en cola. Kunne du drikke en cola? Hvad? Vi kunne godt drikke en cola. Så må I dele den. Hvor skal jeg lægge den hen? Bare læg den. Læg den, hvor du står. Fint. Åh, det var godt. Men ved du hvad? Envold, vi har fået et rigtig godt indtryk af dig, så. Jeg ved ikke, har du også fået det? Selvfølgelig, siger han. Så vil vi faktisk lade dig gå igen, selvom det er lidt et problem, fordi nu skal vi til at åbne portene til zombierne igen. Men men du får lov til at, til at forlade os igen. Nu ved vi, hvad du er for en person. Okay? Præcis. Jeg tænkte på, om jeg ikke kunne få en hjælpende hånd angående noget, fordi jeg er meget syg. Jeg får det seneste. Nu bliver det spændende igen, hva'? Er du syg? Ja, jeg er blevet sindssyg i hovedet. Alle de zombier. Det gjorde mig sindssyg. Smør din arm op. Smør din fucking arm op! Hvordan er det noget at gøre det, mand? Smør din arm op! Er du bit? Er du bit, hva'? Nej. Man kan høre det på ham. Må jeg se dine øjne? Finish him. Det gjorde mig sindssyg. Vi var alle sammen påvirket af det. Gud havde straffet os. Og det her, det var hvordan verden så ud i dag. Ingen kunne have set det komme. Det skete så pludseligt. Jeg savner stadig Mikkel. Men pludselig skete der noget meget, meget specielt. Vi er bandet til det her. Så er du tilbage. Og kan du forklare, hvorfor du er det? Ja. Bare rolig, den her... Jeg vil jo bare gerne give mig din base, fordi jeg ikke spiller på serveren længere. Okay. Jamen, jamen, det lyder sgu da lovende. Skal vi så ikke køre derhen og lige kigge på den? Det kan vi da godt. Hvor meget har du i din base sådan? Jeg har i hvert fald lidt safe, der er fuld, og så har jeg lidt sgu et halvt safe mere, der er fuld. Hold da kæft, mand. Det er jo for godt til at være sandt, det her. Hvis det her det er rigtigt, og du ikke prøver at lokke os i en fælde, så viser jeg dig alt min respekt. Men hvis det her det er pis, så er du færdig. Basen lå ikke langt fra, hvor vi var. I en lille sø, der hed Brut. Misforstå det ikke. Jeg glædede mig rigtig meget til at se, om det her det var for at lokke os i en fælde, eller faktisk for at give os hans base. Skal jeg skrive koden til... Thank you.
og sigte ham i panden. Ud. Hvor er han, den satan? Gå. Kun gå. Hvor har I sat med ørneøjnene på nu, drenge? Jeg lægger mig lidt længere i fronten. Jeg holder mig lige omkring ham. Jon. Der går han. Jeg kigger lidt ud af. Hvis du kigger på ham. Jo, ved deres chopper. Jeg forestiller mig sådan en granat, der bliver kastet. Jamen, det er vilde BK, der er. Mens vi står samlet. Husk at stå spredt hele tiden. Vi må ikke stå alle sammen samme sted. Jeg er på ret. Det kan være, han gør det samme. Han kender dig. Eller kender den skinne også. Jeg håber, han kan sådan en. Der kan finde på sådan noget. Det er han, tro mig. Grå vehicle herinde, clear. Lastbil, clear. Tro mig, han er sådan en. Bed ham gå hen til cementbygningen og åbne op for os. Vi skal lige have det hele tjekket. Du skal gå hen til cementbygningen og åbne op for os. Jeg er ikke klar til, at jeg åbner døren. Værsgo. Hvor mange døre er der? Skulle der to garage der? To. Jeg troede lige, der var en, der havde armet i gunner. Ej, det havde været ulækkert, det havde. Prøv at forestille dig. Du bliver stående hernede. Okay? Hvorfor har de fire døre? Jeg lukker porten her. Hvad, må jeg save ham i stykker? GG. Tror selv, hvad der er klæder her. Det skulle være hans henrettelse. Det ser man noget med benzin til. Hvad skulle komme op? Der skal lige være en mand, der holder øje med ham der. Wow. Hold nu kæft, mand. Hvad er det? Det er bare Shaq, jeg har fundet våben i kun. Værsgo at komme op alle sammen. Fangen først. Det er bare det der lige. Wow, seriøst guy, drenge. Det her er godt. Du må godt låse de fleste ting op. Hold kæft, han har meget altså. Jeg har lige sat ham til at låse alle hans safes op. Ja. Hold nu kæft, mand. Men det her var vist også Showtimes tidligere base, eller Showtimes venstre, altså admin. Hvor han så kommer to, fordi hans venstre oplevede. Tre combination locks her. Jeg vil fandme bo her, jeg ved. Det tror jeg fandme, det er fandme fedt. Det vi skal jo overtage det her. Jo flere baser vi har, ikke, jo bedre er det, fordi så kan vi ligesom. Jo, plus den her, den ligger altså kun 1500 meter fra os her. Eller fra min base. Så det vil sige, at vi har sådan en Illuminati-trikant, der er givet. Hvor fanden blev han af? Han er siddet her. Kan vi bede dig at pille alle låse af over det hele herinde? Jeg følte, det var en drøm. Det her, det var en drøm, der simpelthen gik i opfyldelse. Alle de ting, han havde. AS-50, M107. Alle mulige MK-17 snipere. Alle mulige Stanag-våben. NATO-rounds. Ghillie suits. Jeg kunne blive ved i timevis. Ham her fortalte mig, at han i 60 dage sammen med en kammerat havde fundet alt det her. Og jeg var i chok. Jeg kunne ikke fatte, at alt det her, det var mit. Jeg havde slet ikke arbejdet for at få det her. Han sagde bare, tag det. Jeg tænker udenfor, eller prøver. Drenge, I skal komme op og hjælpe mig med at tømme det her, så skal vi ud i chopperen med det. Ja, jeg har 5 skud til din hælde. Blå? Ja, kom med ned igen. Blå, læg det i den armere der CV, så kører jeg den tilbage nu. Okay. Ja, og så lad os få et magasin, det er slow, hvis du smider det i teltene. Så kan I nå det nedenunder. Så kan vi nå det nedenunder. Godt, det gør jeg. Jeg smider alt muligt derind. Men husk at tjekke ad, om det kan være der. Ja, det har jeg styr på. Vi fandt en smart metode, hvor jeg kunne smide tingene i teltene, og så kunne de stadigvæk nå det nedenunder. Nedenunder holdt der også en armored SUV, som kunne indeholde en million ting.
Så selvom at den kunne det, så blev den altså stadigvæk fuld, og vi måtte efterlade en hel del i basen, men vi har godt nok fået meget med. Så er der i hvert fald ikke nogen, der tager den tak med. For det, Pepsi. Ja, det er edder med, at der er noget af en god start. Det takker jeg 1000 gange for, Pepsi. Det håber jeg ikke. You're the best, man. Så fik vi skaffet loot nok til at destruere hele verden, og hold da kæft, drenge. Nu kan vi overleve. Nu kan vi satanaden overleve. Det var en flink gut, det der. And we're out. Husk at låse. Har vi gear i den her? Yep. Jeg har ikke gear i chopperen, kun i bilen. Super. Let's go down and celebrate it. Det er sådan rigtig knap. Vi holder lige... det er for vildt. Pepsi, han er for vild i dag. Han har donatet hele sin base, fordi at han ikke gider leve længere og vil ikke ud og begå selvmord. Og bla bla bla. Og så har han med sin ven i 60 dage arbejdet på en base, som nu er i vores hænder. Skal vi lige lave en jubel, dreng, og så bare lige rejse os op, og så bare fucking fyre det loft ned? Hva? Er I klar? 3, 2, 1, fyr! Ja tak, drenge. Tak for i dag. Vi ses i morgen. Jeg skal ind og finde soveposen, og så skal jeg have en lur. Hej hej.